Illinois State. Mine damer og herrer. Men bosiddende i Gudhjem de næste tre dage, hvor han vil spille over i teltet kl. 13 og 15 for en lille entré. Den eneste her på festivalen, ellers er alt andet gratis. Men teltet, det koster simpelthen en masse. Der har været 17 mennesker med til at stille det op. Ja. Vi har et improviseret orkester her bag os, eller Hade, som bestod af Karen Duelund Gustavino og Lars Holmsted på perk. Han er også en del af Juntaen. Udover Lars sidder i Juntaen, så sidder Niels Peter Kløft og må ikke også Jette Petersen er blandt publikum. Hun har i hvert fald været her. Og så har vi også Lene Kofod. Det er de fire, der styrer hele festen herovre i den her weekend. Selvfølgelig hjulpet godt på vej af en masse artister, nogle sponsorer og dejligt med frivillige folk. Nu mine damer og herrer, skal vi til et lille uddrag af Dansk Rakkerpak og teatret Fairplays koproduktion Sherlock Holmes og Dronningens Kronjuveler. Men inden vi når så langt, så skal jeg lige fortælle jer, hvor langt i forestillingen vi sådan cirkus er nået. Vi skal nemlig først have den kendte dyre hundeanimator Robert Parr ind. Han spiller hund, han spiller stemmen til en hund om lidt. Han er rigtig dygtig til det. Han spiller også Watson i forestillingen, men det er måske ser vi ham i en birolle lige om lidt. Herover har vi dronning Margrethe, det er hende vi starter med. Og ind kommer skurken Moriarty, og hvem ved om Sherlock Holmes ikke også dukker op. Jeg skal lige aflevere en mikrofon til dronningen, er det ikke rigtigt? Take it away, queen. Danmark. Stærke sager, og en ordentlig klapper. Hvor godt, Tilly, så vi kan klare det.
Den verdensberømte detektiv Sherlock Holmes venter i salongen. Det samme trappe. Den detektiv trækker på nyheden.
deres hund Tilly er forsvundet. Formentlig også sidste gang. Undskyld. Det var igen The Primitives fra Belgien, eller hvis vi skal være ærlige, USA, Tyskland og Skotland.
Ja. Vi er ved at nå til vejs ende. Vi har hentet en artist fra Polen. Hun er lige fløjet ind. Hun er blevet hentet i lufthavnen. Men inden hun kommer på, så har dramaskolen bedt om at få lov til at få ordet for en kort bemærkning. Jeg skal høre, sidder der to piger herude, som er villige til at fremsige et digt? Eller er de gået hjem i nedtrykt tændstilstemning? De er på vej. Ja, ja. Det er næste generation. Vi skal have 2 sekunder, og vi er helt nyt for os det her. Det var ikke med i generalprøven, vi havde her klokken 18. Vi er fra dramaskolen, og selvom det her er en international gadeteaterfestival, så kommer der også nogen her på Bornholm, for vi er jo også internationale her på Bornholm. Ja, og det, ej, hvor var det godt. Og det, vi vil lave for jer i aften, det er et uddrag af det, som vi vil lave for jer i morgen, nemlig lige her på pladsen, eller herovre til den 12 i morgen. Det vi har lavet, det har vi lavet i forbindelse med, at vi skal til Irland om lige om lidt. Og det er bare et uddrag. A piece of the main. Any man's death diminishes me. Because I am of mankind. And therefore I'm not sent to see for whom the bells toll. For it tolls for thee. And thee. And thee. Ingen mand er en ø helt for sig selv, men en del af et kontinent af fastlandet. Jeg formindskes hele tiden og forsvinder, for jeg er menneskearten. Derfor er jeg ikke sendt ud for at finde ud af, for hvem klokkerne ringer. For det ringer for dig og for dig. For dig. Ring ding ding fra dramaskolen, og der har været en lille workshop, og der bliver opført en forestilling her i nærheden kl. 12 i morgen, er det rigtigt? Jeg spørger fotografen. Det tror jeg. Det tror du? Ja. Der er nogen, der ser batteriet. Vil du istemme? Ja. Hun siger istemme. Kender du de unge mennesker? Nej. Kunne du tænke dig at lære dem at kende? Ja. Ja, jamen, så finder vi ud af noget. Ja. Mine damer og herrer, vi er ved at være nået til vejs ende. Det lykkedes os at få Pina Polar fra Polen direkte hertil. Hun blev fløjet.
til Rønne, og hun er blevet kørt i tandem hertil. Og vi kender hende, fordi vi mødte hende på Milano Clown Festival, hvor hun vandt publikumsprisen. Og derfor synes vi også, hun skulle slutte forestillingen her. Mine damer og herrer, Pina Polar from Holland! Thank you.